Jamen, velkommen tilbage til sansebegavelse. Og lige for at sige det kort. Sansebegavelse, her hvor vi har sanseevnen i brandpunktet eller billedpunktet, det er forestillinger. Vi kan også sige, det er filter. Vi ser ikke tingene, det kosmiske objekt eller livscyklingen, som det virkelig er. Det er ens filter, det er ens forestillinger af tilværelsen af virkeligheden. Og så vil jeg faktisk, så vil jeg gerne gå lidt ned og nørde i tre sætninger fra livets bog, fordi der bliver den her metafor over synsevnen, som sansebegavelsen bliver forklaret igennem. Der er der så tre sætninger, som jeg vil læse op, og så gå lidt ned i dybden med, for lige at, og også at høre forklaringen fra 3. testamente. Og det lyder så som følger fra livets bog, bind 3, styk 815. Men da jeg-fornemmelsen hos de allerfleste jordmennesker endnu kun eksisterer som instinktfornemmelse eller medfødt vanebevidsthed, ved denne det kosmiske syns billedhinde, således endnu kun være højst ufuldkommen hos de allerfleste jordmennesker. Og følgelig vil der igennem denne ufærdige billedhinde, det vil sige at være dagsbevidst i sin overbevidsthed i X2 og dagsbevidst som med X1, så og følgelig vil der igennem denne ufærdige billedhinde ikke kunne modtages noget klart eller detaljeret eller absolut fuldkommen billede af noget kosmisk objekt, ligegyldigt hvor klart eller skarpt et billedpunkt, det intellektuelle lys, så end måtte afsætte af nævnte objekt. Og det betyder, at uanset vores jordmenneskelige intellektuelle lys, vi sidder her og har sansevne, så kan vi ikke se objektet kosmisk. Vi kan ikke se klart, vi ser relativt. Vi ser det absolute som det relative, uanset vores intellektuelle lys, vi kaster eller afsætter på objektet. Og så fortsætter sætningen med en ny sætning, eller stykket fortsætter med en ny sætning, men med det kosmiske studium og den heraf følgende udvikling af kærlighed til alt og alle, føres nævnte billedhinde frem til sit gennembrud og indgår da i individets vågne dagsbevidsthed og underlagtes vilje. Så der blev allerede nævnt to ting her i den næste sætning. Kosmisk studium og den deraf følgende udvikling af kærlighed til alt og alle, altså næste kærlighed, alle kærligheden. Så udvikler vi os, og det er jo det, vi er. Vi står lige her i vadestedet på vej. Vi står lige i brandpunktet. Så det var stykke 815. Men jeg vil godt gå lidt endnu mere ned i de sætninger her, for jeg synes, der er noget her at hente. Jordmennesket kan altså ikke modtage på billedhinden et sandt objekt, et kosmisk objekt eller billede, og det vil sige et kosmisk objekt med et ophav bag, ligegyldigt hvor intellektuelt lys vi så kan afsætter på det objekt. For vi står her og indtager og indtryk og sender udtryk ud. Det er det, vi er. Så bliver der nævnt det kosmiske studium. Og hvad er det? Et kosmisk studium må nødvendigvis være et kosmisk objekt. Fordi det er jo ikke vores intellektuelle lys, der gør det kosmiske studium kosmisk. Det er kosmisk i sig selv. Kosmisk studium, kosmiske analyser, det tredje testamente. Det tredje testamente er kosmisk i sig selv, fordi det er ikke os med vores intellektuelle lys, vi afsætter på objektet, der gør det kosmisk. Så det vil også sige, med et citat hentet fra Livets bog, styk 926,
Livets bog, det er i sig selv eksisterende urokkeligt i kraft af sin egen identitet. Og det er jo det der urokkelighed, det er et ord, der bliver brugt, hvor x1, x2, x3 er urokkeligt sammenføjet. Og hvad gør noget kosmisk? Det er x1 og x2. Og x2, det er jo den viljestyrede intuition, der kan opfatte overbevidstheden. Så iboende, det kosmiske studium, har vi x1 og x2 også. Og også i den her sætning, eller i det her stykke 926, der bliver der sagt, analyser kan nemlig kun retfærdiggøres i kraft af den logik, de selv udgør. Det er lidt teknisk, så det er jo noget med at sige, jamen, kan det nu være rigtigt, kan det tredje testamente være i kosmisk studium? Men hvis det er logisk, det jeg siger, så er det i sig selv en begrundelse, fordi det selv udgør sin egen logik. Altså, den er lidt snirklet, men så kan man sige, okay, kan det være rigtigt? Altså, så kan man også gå ind og sige, kan det så være rigtigt, at det tredje testamente indehold er et kosmisk studium, selvom det er ikke mine studier, der gør, at det er kosmisk. Det vil jeg egentlig godt vente med at komme lidt tilbage til det svar, fordi det venter jeg med lidt senere, men det er måske en lidt mere stoflig begrundelse for, at kosmisk studium, kosmiske analyser, det tredje testamente, det er eksisterende urokkelig kraft af sin egen identitet. Og Livets bog, bind 3, styk 926, fortsætter nemlig også med at sige, at Jesus havde kosmisk bevidsthed, og det er den højeste kundskab. Den højeste kundskab i verden, og det er det tredje testamente, og det bliver Livets bog så kaldt for i bind 3. Det er en planmæssig fortsættelse af livets højeste kundskab af Jesus kosmiske bevidsthed. Så derfor har det også en begrundelse for, at det tredje testamente har den titel, og ikke for eksempel et ord som kosmisk studium. Og så er det jo også lidt vigtigt, den med, at det er den deraf følgende udvikling af kærlighed til alt og alle, der gør, at gennembrud til billedhinden udvikler sig for at komme til sit gennembrud. Så det vil sige, her jeg startede, eller jeg havde noget med tilstand her, og så væremåde. Det er herude, når vi sidder og sender for indtryk ind og sender udtryk ud, så har vi eventuelt lidt med forsvar og angreb, og vi opbygger lidt lidelseserfaringer. Det er fint, fordi det er den måde, vi udvikler vores humane evne gennem lidelseserfaringer. Det er den måde, vi udvikler kærlighed til alt og alle. Og vi udvikler også her ved at ikke kun at læse teoretisk, men at leve i den skabte verden, også analytiske evner. Altså det vil sige at kunne have nogle brikker at flytte med, uden det er fysisk. Og man kan også sige skillende evne, oparbejde en skillende evne, og det er især vigtigt, når vi sidder her og gerne vil udvikle os, en skillende evne mellem det, vi skal kundskabe, vi skal skille mellem, hvad der er godt og ondt. Og det, der er godt for os nu, det er at få gennembrud til billedhinden. Så det der, og når vi så begynder at være modtagelige for de kosmiske studier, så kan vi jo begynde at rykke selv med større og større ansvar her, at det ikke kun bliver et spørgsmål om bevægelsesarter, at spille møde med bevægelsesarter, og de døde eller de døde begravede døde. Nej, vi begynder at blive mere og mere bevidste om vores egen skabende kilde, vi selv er med til at skabe, det vi kan lige nu i gang modtager, så kan vi være med til også at skabe vores eget liv. Men inden vi får et permanente gennembrud til billedhinden og bliver kosmiske bevidste, så starter vi, som vi også var inde på, det med intuitionen, der ligger og begynder at arbejde med os i vores lokale liv. Og i takt med, at vi handler mere og mere i en alkærlig væremåde, vi begynder at tage hensyn til den anden og også elsker sig selv som ens næste. Det er jo også vigtigt med den krumtap, at man skal elske sig selv. Og det er jo ikke selviskheden sidder her, og uselviskheden sidder her ude i det guddommelige jeg. Det er lige mit ord på det.
I takt med det, nu tror jeg lige, nå ja, så kommer der jo kosmiske glimt. Der kommer jo et kosmisk glimt, og et kosmisk glimt, det er jo, at når man pludselig som et jordmenneske har en sansebegavelse på billedhinden og blindpunktet, hov, så ryger der jo lige en fuldstændig kosmisk sansebegavelses, en livsoplevelse ind som kosmisk. Men det er jo et kosmisk glimt, det er jo med intuitionen i dagsbevidsthed, altså i udløsning. Men den er jo ikke viljestyret, den er ikke permanent, det er jo er netop bare et øjeblik, og det er kun et kort glimt. Men for en person, der har haft et kosmisk glimt, der har personen jo set, ikke den her, det relative som det absolute, nej, det har jo set det absolute, nu bytter jeg op, det har set det absolute som med klart syn. Og det er jo skelsættende for sådan en person, for det har været i takt med den primære bevidsthed og den primære virkelighed. Og i løbet af, nu står jeg og citerer, hvad Martinus har sagt, det er så, at efter flere inkarnationer, så kan man få to kosmiske glimt i løbet af ens inkarnation. Og langsomt bygger man i sit kosmiske elektricitetssystem, i sin krop, sin organisme op til at kunne modtage den kosmiske bevidsthed. Så nu melder spørgsmålet sig, fordi nu har vi været inde på jordmennesket, og det er jo så enpoligheden, og det vil jeg ikke lige komme ind på nu, men det er sådan en lille øjenvæg, hvad det betyder, men sådan er enpoligheden. Og der har vi været lidt igen med at tage indtryk ind og vente og sende, og så tage udtryk ud. Men det kosmiske bevidste væsen, hvordan opfatter det kosmiske bevidste væsen den vending af indtryk til udtryk? Og så er vi kraftigt i gang med den anden side af sansebegavelsen. Det andet aspekt, nemlig modtagelse og afsending. Og vi er i gang, og det er, altså det er der ikke noget hokus pokus i, det står alt sammen i livets bog, bind 3, styk 820-25. Og det der, det er noget, jeg har klistret sammen, de her skitser. Det er det, der hedder jegets vende. Og jeget, det er jo det kosmiske jeg, altså det er x1's vending og x2's vending af indtryk til udtryk. Her i den skabte verden, hvor sansebegavelsen har sin indre modtagerorgan, der tager vi indtryk ind. Og stadie 1 i jegets vending, det er modtagelse og tiltrækning af indtryk. Det er x2, man kan sige så billedhinden, metaforisk billedhinden, x2's modtagelse af x3, altså bevægelsesarter, bevidsthedsenergier, bliver modtaget her i det evige princip x2. Det er stadie 1 af jegets vending. Det dirigerende jeg, det er x2 og x1 til sammen. Det dirigerende jeg. Så har vi stadie 2 af jegets vending. Det er udvikling og forvandling af indtryk. Det er x2's videregivelse til x1. Og nu er vi jo ude i det rene, absolute, usanselige, evige principper, men som fuldstændig er virkelige og som også stadigvæk udgør det levende væsen. Der sker en forvandling, der sker en udvikling. X1 er den fuldstændige stillhed. X1 kan aldrig nogensinde komme til erkendelse af sig selv. Nej, det skal jo bruge hele strukturen i det levende væsen, så x1, x2, x3. Men her i x1, den permanente stillhed, er jo ikke noget dødt i sig selv. Det er jo noget, som er. Så der sker noget her i x1, men vi kan aldrig nogensinde med sanser opleve sansefornemmelse, hvad der sker, fordi det er den absolute stillhed, der er i x1. Efter den forvandling og udvikling af indtryk, så sker stadie 3 af jegets vending, nemlig at x2 frigiver til x3. Frigivelse og tilbagevenden som et udtryk i den skabte verden, i der, hvor vi livsoplever i omverdenen. Det er også forklaret. Man kan sige, at det er sådan en lidt mere maskulin pols forklaringsform med de her udtryk. Så er der en lidt mere feminin pol, det er min udlægning, en lidt mere feminin pols beskrivelse af samme struktur. Nu hedder det ikke indtryk, nu hedder det sæd.
sæd går ind som stadie 1 til undfangelse i X2. I det evige princip, der udgør os som det, et af de tre principper, der udgør os som det levende væsen. Igen, stadie 2 hedder nu svangerskab og foster. Det er sådan lidt mere frodige, beskrivende udtryk for, hvad der foregår. Stadie 2 hedder også jegets stempling. Der sker noget i stadie 2. En forvandling, et svangerskab. Det er ikke bare sæd, det er et svangerskab. Der sker en forvandling i svangerskabet, fosterdannelse. I den måde, det kosmiske bevidste væsen er bevidst om at indtage bevægelsesarter, bevidsthedsarter, og så også vende det om igen. Det kosmiske bevidste væsen er en dagsbevidst, både i X2, i overbevidstheden, og en dagsbevidst erkendelse af X1, af jeget, Gud om jeget. Så kommer vi til stadie 3. Det er fødsel. Der har vi så, at ophavet her, det er igen X1, X2, ophavet frigiver til den skabte verden, og det bliver kaldt for et nyt barn. Så sæden bliver forvandlet til et nyt barn. Og i det øjeblik, det nye barn bliver sendt ud til medvæsenet, til ens næste, så bliver det til sæd. Så bliver det til indtryk, så bliver det til sæd for ens næste. Så en analyse af jegets vending, det er også en analyse af ubegæret i dets funktion. En analyse af, og det kan man også næsten høre på udtrykkene og på beskrivelserne, det er en analyse af seksualisme, det er en analyse af ubegæret i dets funktion her i X2. Og ubegæret, hvad er det ubegæret begær? Det begær bevidsthed, det begær liv, livsoplevelse, men det kan man kun livsopleve her i ekstremt skabte verden. Så det er en vending af de her kosmisk elektricitet, der så går ud igen og bliver til livsoplevelse. Det er så lige mit ord på det nu. Ja, jeg tror, jeg stopper her med det. Og så vil jeg gå videre til lige at lave en lille hurtig oversigt. En lille hurtig oversigt, et lille hurtigt overblik over det, jeg har, den opsamling af noget af det, jeg står og talt om. Og jeg kan også, det er ikke hentet fra det tredje testamente, men jeg har hørt det, der hedder den store cirkel, det er at få fat i sit evige del af sig selv, og så den lille cirkel. Det er der, hvor det er det dyriske overlevelsesbevidsthed, og her er det overbevidsthed, der er i funktion også. Det er den store cirkel og den lille cirkel. Den store cirkel, det er klart syn ifølge åndsvidenskaben, det er kosmisk bevidsthed, det er guddommens primære bevidsthed og den primære virkelighed. Og det er jo at have den ståsted i guddomsjaget, og samtidig have en væremåde, en livsoplevelse i al kærlighed herude. Det er så den primære virkelighed. At ophavet opfatter alle bevægelsesarter som livsytringer for jeget. Ophav, livsytring, det er to ord, der går igen og igen og igen gennem hele det tredje testamente. De to ord. Og det kan man, det er så lige mit bud på det, det er sådan lidt mere feminin på, lidt mere maskulin på, det er det dirigerende jeg, der står over for, kan man sige, kosmos omverden. Jeg startede jo med at læse en lille sætning op med, at vi oplever os selv som et dirigerende jeg, der oplever og skaber igennem sin organisme. Det dirigerende jeg står her og oplever sig selv igennem den skabte verden, igennem sin organisme. Sanseevnen, sansebegavelsen bliver også forklaret med to andre forklarende metaforer, nemlig oplevelsesevnen og manifestationsevnen. Altså det at opleve, livsopleve og komme til udtryk og manifestere og virkeliggøre. Det er det, som sansebegavelsens formål nemlig også er, og evne er. Så tror jeg faktisk, at vi forlader jegets vending.
Og så går vi videre til zoomer lidt ind på det, som vi jordmennesker udtrykker. Vi har set, hvordan det ufærdige syn, uklar syn for jordmennesker, vi tager indtryk ind, og hvordan vi vender det i brandpunkt, billedpunkt med overlevelse og sådan noget. Men hvordan udtrykker vi så? Vi er lidt nu på den tredje side af sansebegævelsen, den tredje aspekt af sansebegævelsen, og det er mere udtrykssiden. Det symbol hedder, 31, det hedder det levende væsens sanseevne og verdensalten. Nu hedder det sanseevne, og det er faktisk et symbol over jordmennesket. Det levende væsen her, det er udtrykket jordmennesket. De her trappetrin igen, vi har udviklingsstigen, vi har livsstigen, det er symboliseret med 12 trin. Og der er selvfølgelig mange, mange flere trin, måske ikke i ens enkelte inkarnation, men i mange flere udviklingstrin at gå på som jordmennesker. Det er så det levende væsen, jordmennesker, der står på et trin. Det hedder også karakterzoner. Et trin er en karakterzone. Det her levende menneske her, jeg kan sige, det er mig, der står her på dem, har så en sanseevne, der altid er rettet mod en realitet. Og det er sansebegavelsen også. Den er jo altid den ydre del af sansebegavelsen, og her sanseevnen er altid rettet mod realitet. Det er realitet. Det er kosmos, det er omverden. Ned i det uendelige små mikrokosmos, mellemkosmos og op i det uendelige store makrokosmos. Men hverken mikro- eller makrokosmos oplever vi som noget, der egentlig er levende, mere bevægelsesarter og objekter. Vi oplever dem ikke som kosmiske objekter, når vi er her. Men vi tager en udtryk inden for det, for den del, vi nu står på med vores evne til at sanse. Og det er lidt pudsigt, at det her symbol er holdt i gråtoner. I forhold til det symbol, som vi startede med, symbol 30, hvor det var den evige guddom og væsenernes sanse begavelse, det var i farver, og der havde vi det faktisk lige modsat. Der havde vi det her, der nu skal vise kosmos, der havde vi som nærmest lidt ligesom den evige verdensbillede her, eller vores hovedsymbol. Det havde vi her til højre i farver. Det var jo guddom, det var kosmos. Så havde vi igen den her stråleform i formation, som skal vise sansebegavelsen, sanseevne. Og her til venstre på det andet symbol, symbol 30, der havde vi udviklingsstigen ligesom vendt om. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, om det skal være lidt at forklare den her med, at når vi står som jordmennesker, så ser vi det lige modsat. Vi ser det her juletræ vendt på hovedet, og vi ser alting måske lidt i sort-hvidt, og ikke i farve. Og det er jo det, som symbolet måske også vil videregive. At det er vendt op på den måde, vi nu står på. Men det er fuldstændig i orden, fordi vi står lige der, hvor vi skal stå. Vi kan jo ikke springe trin over, og vi går ikke tilbage i udviklingen. Det gør vi ikke. Vi kan stå i stampe, vi kan stå og hoppe lidt på samme sted, og så går vi videre. Vi kan aldrig gå tilbage. Så hvilke udviklingstrin står jordmennesket så på? Der har jeg, selvfølgelig ud fra det tredje testamente, delt det ikke i tre grupper, og det gør tredje testamente ikke kun. Der er meget flere forklaringer, men bare for at forenkle det nu. Så er der en gruppe af jordmenneskeheden, der er religiøs orienteret, der bruger religionen. Der er meget også med båret af følelsesgrundenergien. Og religionen forklarer Gud ved forestillinger, ved dogmer. Forestillinger, det sidder i sansevens brandpunkt, billedpunkt. Men det er jo ikke den absolute virkelighed, det er forestillinger af Gud. Og man bliver frelst ved sin tro. Altså, det er jo godt, det er jo fint, altså det er nok at... Altså, man bliver frelst ved sin tro. Væremåden behøver ikke at betyde noget. Altså, den behøver ikke at have en gyldighed, hvis jeg bare tilhører en rigtig religion, og hvis jeg tror på det rigtige. Så kan jeg dybest set jo blive frelst lige på sengelejet. Altså, puha. Så væremåden kan være ligegyldig. Og så er der en anden gruppe af jordmennesker, der er mere båret af intelligenskronenergien, og det er naturvidenskabsmænd, altså den mere humane materialisme-agtige tilgang til en forståelse af
af virkeligheden og omverdenen. Og naturvidenskaben forklarer logiske skabelsesprocesser og bevægelsesarter uden et ophav, uden et dirigerende jeg bag. Og det, videnskaben er jo selvfølgelig det fysiske, de klare objekter, håndgribelige-agtige objekter. Sandsaven er stadigvæk i billedpunktet, brandpunktet, og man benægter guddommen. Altså, væremåden kan også være ligegyldig. Jeg siger ikke, at den er for en naturvidenskabsmand, men en naturvidenskaben gyldiggør ikke, at det er nødvendigt at have en væremåde hen imod næste kærlighed. Og så har vi en tredje gruppe, det er åndsvidenskaben med kærlige og logiske analyser. Og der har vi jo både følelse og intelligens, energien, grundenergien, bevidsthedsenergien indover. Og det er faktisk med de to grundenergier i os, når de er i ligevægt, og følelsesenergien som det første i brandpunkt billedpunktsområdet har bundet tyngdeenergien, overlevelse, det dræbende princip har bundet det, og så følelsesenergien går i balance med intelligensenergien, så begynder intuitionen at kunne blive udløst. Og der har vi jo så en værre måde, der kan have en gyldighed. Og igen, jeg siger ikke, at det er nød, altså, at alle så praktiserer, men åndsvidenskaben nødvendiggør hver en værre måde ifølge livets love. Ifølge livets love, så er det jo nødvendigt med at have en værre måde, der er kærlig. Men for alle de tre grupper, så betyder det, at vi stadigvæk har et, ikke et absolut syn, vi har et relativt syn. Vi har ikke nogen sand billedgengivelse, fordi det har man jo kun som kosmiske bevidste væsener. Og egentlig er hovedpointen i det her symbol, det er, at det er tåbeligt med intolerance, fordi væsener på forskellige udviklingstrin giver forskellige ståsteder for ens sanser. Og det er jo derfor, det er jo ikke ligegyldigt at blive vred på et andet menneske, fordi det står, og jeg står her, hvor jeg står. Det gælder derimod at udvikle sig med nævne om tolerance. Men det kan være svært, fordi det er noget, som jeg mener ikke selv, jeg har læst det, men det, lige der, hvor jeg står, så er der jo mørkt nedenunder, og der er mørkt ovenover. Men lige der, hvor jeg står, under min næstip, der løser jeg op. Og det er jo der med det intellektuelle lys, at det kan man jo godt blive lidt selvforkælet i, lidt glad for. Og så er det jo lidt svært ikke at gå ind i intolerance over for andre mennesker, fordi jeg lyser jo op her, ikke? Tut, men det er jo ligesom lidt gråsort andre steder. Men det, vi er på vej væk til at aflægge det, for det kan ikke inspirere os mere. Vi er på vej til at aflægge den her intolerance og hele det har vi været inde på med det dyriske og overlevelse og forsvar og angreb. Så det er en udvikling for jordmenneskeheden, der er udviklet næste kærlighedsinden. Det er et spørgsmål for os nu, det er at udvikle vores bevidsthed, de åndelige bevidsthedsgrundenergier, det er ikke mere at blive indviklet i det fysiske. Det er vi færdige med, det er vi mættet med. Vi har måske vanebevidsthed med det, men det kan ikke inspirere os mere. Så stille og roligt, så går vi opad i de her karakterzoner. Og livsoplevelser gælder for alle levende væsener. Uanset det levende væsens kulminerende grundenergi i det sansebegavelse. Altså, vi har tyngdenergien, som kulminerer og som bærer vores organismeform og dermed også vores sanseevne. Og vi er på vej hen imod det rigtige menneskerige, hvor det er følelsesgrundenergien, der kulminerer i os. Og det er der, hvor man har bundet fuldstændig tyngdenergien og det dyriske i os. Og hvert udviklingstrin, vi har jo 6 grundenergier, og det vil sige 6 tilværelsesplaner med tilhørende organismeformer og tilhørende sansebegavelse. Jamen, der har vi en måde at livsopleve på. Og der har jeg en lille sød stribe, som jeg har på Esperanto, som viser det. Og det er meget sigende. Og igen har vi synet som metafor for sansebegavelsen. Øjnenes placering viser grundenergiernes gennemtrængningsevne. Og det tredje testamente har tal eksemplificeret med gennemtrængningsevne, eksemplificeret med tal, og instinkt er på 20, og tyngde er på 40, 60 følelsesgrundenergien, så hopper vi videre på 80, intelligens,
helt op på 120 intuition og hen på hukommelse på 100. Mm. Og intuitionen er den stærkeste. Det var da veldig sjovt. Hvad siger du? Det var veldig sjovt. Det var sådan, rimelig sød. Den vil vi gerne tilsætte. Og jeg, Anna Hjort, tak skal du have. Jeg ved, det er ham, jeg har. Så det er, men det er intuitionen, som er den stærkeste. Det er den, der har den kraftigste gennemtrængningsevne. Og det er også kun med den intuition, når den er dagsbevidst, viljestyret permanent, at jeg kan blive bevidst i min overbevidsthed og få en dagsbevidst erkendelse af ungdomsjaret. Og så vil jeg så lige knytte en kommentar til Emil Gravito, fordi som jeg forstår det, så har tyngdeenergien ikke noget at gøre med tyngdekraft. Men den kan vi jo så tage en dialog spørgsmål til senere, om hvad det betyder her. Så vil jeg faktisk så småt til at slutte af, og det er med sansebegavelsens fjerde aspekt. Og man kan egentlig også sige sansebegavelsens egentlige formål. Fordi det var bevidsthedens møde med omverdenen, og her i overbevidstheden i X2, så er det ikke muligt at livsopleve. Nej, al livsoplevelse foregår her. Det er i den fjerde side af sansebegavelsen, som altid er indstillet mod en realitet, rettet mod en realitet, nemlig kosmos, guddommen. Og hvordan er det så udtrykt her på symbolet? Jamen, det er udtrykt med små flammer. Det er udtrykt med sådan nogle små flammer her, den højeste ild. Og urbegæret, ikke i dets funktion, der er vi inde i jarets vende, men urbegæret i dets manifestation. Det er den højeste ild, det er at livsopleve. Og livsopleve, det foregår altid i underbevidstheden. Det foregår altid i den skabte verden. Og sansebegavelsen udtrykker nemlig livsforbindelsen, tilknytning til livet, som er tilknytningen til Gud og ens næste. Og det er der, at man opstår, eller hvad er det, der stod her? Vi oplever os selv som et dirigerende jeg, der oplever og skaber igennem sin organisme. Og den oplevelse, det fjerde aspekt, det er korrespondancen, det er mødet med guddommen, det er samtalen. Og Tino sad med en lille fugl på sin finger, så sagde han, tak for samtalen. Og den er helt vidunderlig. Så sansebegavelsen er vi som stråler, livsforbindelse, tilknytning til livet er et livsopleve. Og det viser vores hårsymbol nemlig præcis også det samme. Der har vi flammerne her, den højeste ild, livsoplevelse, som foregår i X3, i grundenergierne, i bevidsthedsenergierne, i den skabte verden. Men selvfølgelig igen med udgangspunkt i de to evige principper, X1, X1, X2, den overbevidsthed. Og det er kun i guddommen, vi kan berøre og leve og er. Og alt, hvad vi nogensinde kommer til at sanse, det er guddommens bevidsthed. Og det er en evig rejse i livsstige, i spiralkredsløb. Det fik jeg egentlig ikke lige sagt til det andet. Det synes jeg egentlig var en fin lille ting med hensyn til de tre grupper. Med hensyn til de tre grupper med religion, natur og åndsvidenskab. Hvor har jeg lige den? Jo. Religionen taler om fortabelse. Og det gør, som jeg forstår det, egentlig også noget hinduisme, buddhisme med det evige karmahjul, altså lidelse, hvor man kan blive siddet fast, eller i hvert fald er lidelsen ikke forklaret helt logisk og helt kærligt, hvad den er i åndsvidenskaben, det tredje testamente. Og der er jo absolut fortabelse også i andre religioner. Så der har religionen ligesom en forestilling, en trosforestilling om nogle, hvad skal vi sige, virkeligheder, som det ikke helt kan forklare. Og naturvidenskaben siger, at der er meget, der er kaos, og der alt er tilfældigt. Og kaos, siger det tredje testamente, det er kun et perspektivspørgsmål. Der er alt er kosmos. Ikke? Alt hænger jo sammen smukt. Og det, som
Det tredje testamente siger, det er, at der kun er en evig livsoplevelse. Vi som levende væsener, evigt forløb. Det gælder om at livsopleve med guddommen. Jeg vil lige gå tilbage til det her symbol. Og det bliver egentlig afslutningen. Det bliver afslutningen. Martinus gennemgår det her i det tredje testamente, bliver det gennemgået, det symbol, både i livets bog og også i livets bog bind 1, og så også i det evige verdensbillede. Og i livets bog bind 1, stykke 265, der vil jeg så helt som afslutningsvis lige læse en lille kort sætning op, hvor han gennemgår symbolet i den evige guddom og væsenets sansebegævelse. I sin grundanalyse vil verdensaltet, eller den evige guddom, i henhold til grundenergierne, således være at ligne med en strålende sol, igennem hvis fremtrædende farvesymfoni, de levende væsener evigt knytter sig til den realitet, vi kalder livet. Det var sandsynligt.